Ja, og så stod du... Velkommen her. Velkommen her. 1, 2, 3. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Velkommen her til vores show. For det er jul, ja det er jul, for det er jul, ja nemlig ja, det er julefrokosttid. Når det er slut, skal I på scenen. Velkommen her til vores show. På den. Jeg var bare lige fra starten. Tror du det? Jeg kan godt komme an. Nemlig. Ej, det synes jeg virkelig ikke. Glæder du dig slet ikke til julefrokost, Lisa? Nej. Det gør jeg godt nok. Se, jeg har købt den her lille nye mødning. Så rigtig den. Så rigtig den. Det er Svend. Men hvad er Svend? Hvad er Svend? Det er du kan ikke sige, hvad hedder Svend. En, der arbejder her. Ja. Kaffe! Kaffe. Nej, det er okay. Velkommen til den årlige firma julefrokost. Og hvor der skal bage på tykkevego, sådan en kram, hvor det smager lidt. Der er flæskesteg og syltekål og faktisk en æske og øl og bæs. Kom der med, så skal jeg lægge ind og lægge på hånden. Nej, jeg tror, det er ude på den her spade. Ej, nu må det da godt nok stoppe. Nå, nu tror jeg, at det er Højere. højere. Den der højere. Hvor er det kører?
Det var ret hyggeligt. Og der skal vi tage os ses igen, Viggo. Igen. Nu er det sådan, at jeg tænker ikke så meget over, hvad der skete i går og så videre. Du var sgu godt nok, men jeg er altid det der med fast damer der. Det er bare ikke. Skal vi så sådan ikke giftes, Viggo? Giftes! Ej, nu må du vente. Svend! Jeg gider ikke se dig igen. Svend! Hvad så, Viggo? Hvad så, hvordan går det? Og det går mærkelov. Du pande nu? Ja, det har jeg haft en tryk i går. Hvad? Ja. Du er da ikke ud. Jamen, du er da bare ude. Du pande mig ikke pande. Jo, hvad kan du nok lave? Nej, du er da ikke. Nej, du er da ikke. Det var der jo sidste år. Svend på nede der. Jeg var der sidste år, Viggo. Ja, så er vi jo holdbrødre. Men så var det lige så fedt som sidste år. Ja, det var den der, altså, du kalder det jo for, at det var stille billede at kigge på. Jeg skal ikke få rundt alt det her op, så kan man ikke have ret. Lad os se, ikke? Han vil ikke tage ud og høre på det. Det er jo dejligt, det gør også meget godt. Ja, godt.